Det var da lidt overdrevet mig. Jeg har da ikke spist 4 poser chips på en dag, halvanden dag. John, reporter, Mongo TV. Vi er pisse stive. Og jeg sidder og råber FISE! Det er John fra Mongo TV. Jeg vil foreslå dig, at du skifter spor. Nej, jeg synes, det er fint nok. Nu skal du høre, hvad jeg vil foreslå. Du siger straks nej, så er du et lukket menneske. Nå. Starbucks kaffe er godt i maven. Action! Ja. Pisse stiv. Jeg er på vej ind til København. Der er altså 10. Det er rigeligt.